Hej løven, så blev det tid til at få din juni måneds læsning. Og den her video, det er en generel læsning. Og for kun at få beskeder til dig, så vil det være nødvendigt at få en privat læsning. Den her video, den er som sagt til løven. Og den gælder for sol, måne og ascendanttegn. Se eventuelt din ascendant og månetegn, fordi i nogle måneder, der vil de videoer altså resonere bedre på dig, netop fordi det her det er en generel læsning. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig trukket nogle kort på, hvordan din juni måned den bliver. Og jeg synes bare, vi skal se at komme i gang, fordi du har jo i den grad en masse ilden hedder det, hvis ellers jeg kunne tale. Det er for tidligt at begynde at brøvle, for du er kun nummer to video, jeg er i gang med. Men det første kort, jeg har trukket, det er Page of Swords. Og Page of Swords, det er den her teenager, som er nysgerrig på livet, og han er ikke sådan til at tage fejl af. Han går efter det, han vil. I det her tilfælde, der er der et eller andet, der kommer imod ham, så han smider alt, hvad han har i hænderne og er klar til at tage kampen op. Så du er nysgerrig på at prøve nogle nye ting. Svær handler også om at være god til at kommunikere, så du er altså særlig dygtig til at få det frem, som sidder på tungen, eller det, som der kører her på øverste etage. Han har en hel masse bøger med, som ligger her på jorden, og bøger symboliserer visdom, så måske du har sat dig på skolebænken for at lære noget nyt, måske du skal i gang med noget kursus. Måske at du har taget et kursus her over sommeren, men du er i hvert fald videnbegærlig, og du skal ligesom øge dit repertoire. Men knægtene, han er nysgerrig, og der skal altså bare ske noget nyt og noget spændende. Det næste kort, det er Queen of Wands, og stavenes dronning. Hun kan symbolisere dig selv, men det kan også være en stærk kvindelig figur i dit liv. Hun sidder her på dragen, og vi har alt røgen, der stadigvæk ryger ud af næsen på den her drage, og hun er altså ikke overhovedet bekymret for, hvad den her drage kan finde på. Så det er virkelig en stærk kvinde, som ikke er bange for at kæmpe hendes sag og gå efter hendes drømme og hendes det hun ønsker i livet. Hun er enormt smuk. Og der er mange, der ser op til hende, men hun er samtidig stærk og meget retfærdig menneske. Og man skal ikke tage fejl af hendes smukke ydre, fordi hun kan i den grad svinge hendes tryllestav og få ting til at ske. Så hvem er det, du skal lytte særlig meget til i den her periode? Er den her kvinde dig selv? Eller er det din gode veninde, din mor eller bedsteforældre, eller hvem symboliserer den her kvinde? For det her kort, det kommer, fordi den her person har du altså brug for at lytte lidt til og være lidt ydmyg overfor, særligt i forhold til den her rejse, det her nye eventyr, du skal på. Når det så er sagt, så har du så fået endnu en knægt. Du har fået bærernes knægt. Og bærernes knægt, han er sådan en, som han er lidt rodet. Han har gang i mange projekter. Så er det i det her tilfælde, der har han gang med at lave et kunstmaleri. Men det kunne lige så godt være, at han er ude at skrue på biler det ene øjeblik, og så er han ved at fikse en cykel, og så er han ved at ordne en garage, eller... Det er bare symbol på, at han er den her teenager, som egentlig bare har gang i 1000 forskellige projekter. Og han er ikke altid lige god til at færdiggøre de her projekter.
Så måske er det her et kort til dig om, at det er på tide, at du får færdiggjort nogle af alle de her projekter, du har liggende åbent, og som har kaldt på dig i lang tid, simpelthen få dem afsluttet her i juni måned, eller få lavet en to-do-liste, så du ligesom kan få sat streg over de ting, som du mangler at få ordnet. Men knægten, han er også idérig, og han er humoristisk, og han er ikke bleg for at hoppe med på en eller anden impulsiv tur til Spanien for eksempel, eller han tænker ikke så meget over konsekvenserne, han gør bare, og han er enormt hjertelig, og han er enormt humoristisk, og folk kan godt lide at være sammen med ham. Så det kan både være dig selv, som det her kort det resonerer på, men det kan altså også være, hvis du har en teenager i familien, eller din mand, eller kone for den sags skyld, men en mandlig rolle i dit liv. Når det så er sagt, så det næste kort, du har fået, det er 7 svær. Og 7 svær handler jo om, at det handler om at snyde sig selv. Og hvad er det, du prøver at snyde dig selv med? Vi har heksen her, og hun har allerede 5 svær i hendes arme og kan faktisk ikke bære mere, men hun har øje på de 2 svær, som hænger herop, som hun også gerne vil have fingrene i. Så hvem er det, du prøver at snyde, eller hvem er det, du prøver at rende med usandheder fra? Lyver du over for dig selv i forhold til alle de her projekter, som du har gang i, at du måske har bidt over et for stort territorium, måske har du gang i for mange ting, og er faktisk noget stresset. Det kan også være, at du kun er gang med én ting, men du har simpelthen så mange, du har så mange ting på tegnebrættet, du skal have ordnet, og du kan faktisk ikke overskue at lave alle de her ting. Men det korte og lange, så handler 7 svær i hvert fald om at snyde sig selv. Det er den her tyv, der kommer for at stjæle noget. Så hvem er det, du forsøger at stjæle noget fra, eller hvem er det, der prøver at stjæle noget fra dig? Vær særlig opmærksom på dine tankemønstre. Er du lidt for negativt tænkende? Måske du skal ud og være lidt mere kreativ og starte nogle flere projekter, for at du kan komme ud af den her trummerum. Det er helt forskelligt, fordi det er forskelligt, hvilke årstal I alle sammen er født i, og hvor gamle I er. Så det er forskelligt, hvordan det resonerer på hver af jer. Men brug det, du kan, og kast resten til højre. Det næste kort, jeg har trukket, det er The Garden and the Gate. Og det kort, det ser sådan her ud. Og det handler om, at du befinder dig i en situation, hvor der skal ske noget nyt. Og vi har den lille pige her, og rundt om halsen, der har hun nøglen. Så du bærer selv alle svarene på alt det nye, der skal til at ske. Du har selv nøglen til at kunne åbne den her havelåge og komme ud i haven på den anden side og se, hvad der sker derude. Men spørgsmålet er, om du tør. Og jeg vil sige, det tør du godt, fordi du har sværenes knægt, som er på vej ud på nyt eventyr, og du trænger i den grad til et nyt eventyr. Så tør du at åbne den her låge, så du kan komme ud i et nyt eventyr. Det er jo lige det, der er interessant. Det næste kort, jeg har trukket til dig som et godt råd, det er Sanctuary. Og det handler om, at du skal huske at bruge tid på dig selv. Husk at få mediteret, træk stikket. Sæt dig selv alene, se en film en gang imellem, hvis det er det, du godt kan lide. Eller tag på ud i et shelter og overnat alene, hvis det er det, du er til. Men det korte af det lange, så handler Sanctuary om, at du skal passe på dig selv og trække stikket og huske at få ladet op, så du også kan være noget for dig selv.
i dit liv. Det sidste kort, du har fået for juni måned, det er en aqua aura, en krystal. Sund kommunikation i dine forhold, ærlige diskussioner samt klar og selvsikker kommunikation hjælper dig med at forstå og blive forstået. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære løve. Send mig endelig en besked, hvis du vil have en privat læsning. Du er altid mere end velkommen. Kryds endelig fingre for mig, når jeg skal op til eksamen den 28. juni. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du følger med. Tak for alle dine dejlige kommentarer. Jeg læser hver af dem, selvom jeg ikke nødvendigvis når at få svaret på dem. Send mig en besked, hvis du vil have en privat læsning. Og ellers så ses vi i juli måned. Tak fordi du fulgte med. Hej!